Det er tidligere om morgenen, og jeg skal i gang med en Audi i dag. Det er lidt svært at se lakken, fordi der ligger noget dug på, men det hænger også sammen med malingen. I ser den samme bil, som står her, også i det samme vejr. Der er ikke nogen dug på. Men vi kan nok få et indtryk af lakken hernede, hvor der ikke sidder dug. Kan se, at den har sådan en underlig mat skær, når lyset falder ind i lakken, og det er simpelthen fordi, at den er skadet af UV-lys. Jeg kan også se det her bagpå, at den har sådan et mat skær, og det skal vi have fjernet, det her lag, der er skadet af UV-lys, så glansen er ligesom kommer frem igen, og så skal den forsegles. Vi starter med at give bilen noget grundrens, lige sådan for at tage det værste skidt af, inden den skal klæbars. Så er det stået og virket, så er det lige at få den skyllet af. Så får den lige en omgang grundrens mere, og det er for at få trafikfilmen af. Jeg behøver som ikke at tørre den, for den skal have klæbar nu, og der må den gerne være lidt våd, men jeg kan lige prøve at tørre den, bare lige for at se, hvordan lakken den ser ud. Nu er den så tør. Jeg ved ikke, man kan godt se det her på kamera, at lakken den er sådan lidt mat i det. Men nu skal vi så i gang med det, der hedder klæbering. Jeg tror aldrig, jeg har haft en bil nogensinde, hvor der sidder så meget snavs i lakken faktisk. Okay. Det har ikke noget at gøre med, at den ikke er blevet vasket. Det ser simpelthen inde i lakkens porer der. Det er nærmest det her ler, det er helt sort bagefter, når jeg vender det rundt. Ja. Så er vi så ved at tape plastik det stadig. Ja. Så det må suge gulvmåtter. Det er det her hvide polerede middel, det er ikke til at få af, hvis man først har fået det på plastiklisterne der, det er nu. Ja. Så bliver de hvide der, hvor de sidder, og det er simpelthen, så skal man slibe på det for at få det af inden. Ja. Hvis jeg så laver lige lidt til at sprøjte på med den her håndsk. Ja. Og så slet der i også til at... Ja, så sprøjter du det bare på måtterne, og så kan det stå og virke måske et par minutter, inden du så sprøjter vand på. Der skal vand ned i maskinen, og så skal begge kontakter tændes. Okay. Hvis du tager den her for eksempel, så kan du se forskellen, fordi der er et beskidt frø. Så kan du se vandet i vinduet. Så skal man den der tørre indtil man ikke kan se mere skidt i vinduet. Så er bilen blevet klædbar. Den er stadigvæk lidt mat i lakken der, men den ser væsentligt bedre ud, end den gjorde før, nu hvor alle
snavsepartiklerne lige ude af lakken. Og vi har lige fået tæppet af, så vi ikke får polermiddel på plastiklisterne. Og så er det i gang med et testområde. Vi har målt lakken. Lakkens tykkelse er cirka 0,5 mm. Det vil sige, at vi skal maks have en 10. af det, for at komme i dybden med det. Vi vil helst ikke tage for meget af klar lakken. Så vi starter med at lave et testområde her om bagpå, hvor lakken faktisk skal tyndes her på bagklappen. Den er typisk på taget. Og så er der 2 steder, hvor der er malet. Der skal vi lige lave en lidt anden procedure. En vaffelpude, og den tager den, til forskel fra de flade puder, så brænder den ikke varm på kanter. Man følger ligesom de runde kurver rundt. Og det her, det er en mellempude, og til den jeg har i dag valgt den her, der hedder 3D Arca 510, som er sådan en slags grov til mellem polering. Og jeg vil lige give den en gang, og så se hvor meget det påvirker klarlakken. Nogle klarlak, de kan holde til 10 gange, før man overhovedet får noget som helst af, og andre de kan kun holde til 1 gang. Så det er spændende at se, hvor hård den her lak den er. Så er vi i gang med at råpolere. Vi kan godt støtte den lidt op i omgangen. Her er den på nu. Ja, der. På en 5 stykker. Det er så koldt i vejret, så vi kommer ikke til at køre varmt. Så går det lidt, så er lidt nemmere at få det meget hård lak den her. Og så puden, det er en mellempude. Hvis jeg nu tager den grovpoleringspude med, så skar den rigtig godt i lakken. Det er vi ikke interesseret i. Det er kun, hvis der er en masse ridser og sådan noget. Så er vi så i gang med at grovpolere motorhjelmen. Det har så en anden slags lak, og efter vi har kørt et par gange med maskinen, så kunne vi se, at den var en helt anden type klarlak. Der var meget, meget blød, nærmest ligesom Honda-biler, som har meget blød klarlak. Så der skal vi være forsigtige med maskinen. Det er meget forskellig lak fra originallakken, men det skal nok komme til at blive pænt. Der er tændt på kameraet. Ja, jeg er ved at optage. Okay. Ja, så er puden ligesom ny igen. Ja, nu er klokken ved at være 2:30, og vi er i gang med at finpolere. Så det går der nok lige 3-4 timer med, og så mangler vi coating. Der er mange stenslag i alle de her hvide pletter her, og de går faktisk helt
helt ind til metal, så der er ikke rigtig så meget, man kan gøre for at polere dem ud. Men sådan en som den der, det er der ikke så meget at gøre ved. Så efter en filpolering, så ser den så sådan her ud. Den skærm, der er værst medtaget, det er faktisk den her, hvor der er en del dybe stenslag. Men det ser man nok ikke, når klaveret spiller. Så skal vi have gjort rent for eventuelt olie og forskellige ting, der stadigvæk ligger i lakken, inden at den skal kodes. Så den skal have en dybt rens mere med noget specielt panel, wipe hedder det. Noget, eller det bliver også kaldt for en IPA-behandling. Og ja, så når coatingen kommer på, så stiger den lige lidt i glans igen. Men ellers så glansen, den er kommet frem i lakken. Det må man sige. Ja, nu skal der så kodes, og det er noget giftig stads. Så der, hvis man ikke er udendørs, så skal man have åndedrætsværn på. Og man skal have handsker på under alle omstændigheder. Og der har man sådan en her til at påføre det med. Og efter det påføres, så skal det nivelleres, som det hedder. Og så skal man lige vente lidt, før man tør det af. Det er ikke ret meget, man skal vente. Der skal lige sådan et par dråber på. Og hold lige ind. Du skal sådan set ikke gøre noget lige nu. Okay. Det skal egentlig bare påføres og ja, så er vi færdige. Lad os da gå en tur udenom den.